Når man nu fagligt set ved, at noget af det vigtigste for en god og ukompliceret fødsel er, at der er ro på, og at kvinden er tryg, så er det, vi hører fra fødegangene her på det sidste, bare virkelig foruroligende. Og jeg synes, det er endnu mere foruroligende på baggrund af, at det er kun et par år siden, at jordmøderne også fagligt råbte op med kampagnen I mine sko, hvor de fortalte om arbejdsvilkår, hvor de ikke kan levere kvalitet i fødslerne, og hvor de fortalte at om kolleger, der brød grædende sammen og gik ned med stress. Og man kan jo sige, at i og med, at det lyder som om, at folk flygter fra faget, og det er mennesker, der har brugt mange år på uddannelser til jordmødre, det er kvinder, der brænder for fødslen, som brænder ud ret hurtigt, sådan at dem, der forlader faget, det ikke er, i hvert fald ikke kun er gamle, gråhårede kvinder, som det bare er blevet for meget for, men faktisk relativt nyuddannede kvinder, som gerne vil den gode fødsel, og som ved, hvad der skal til for at skabe den gode fødsel. Vi er jo virkelig privilegerede i Danmark med at have virkelig, virkelig dygtig fødselshjælp og dygtigt uddannede jordemødre. At vi i det hele taget har jordemødre, det er slet ikke alle lande i verden, der har jordemødre. Vi har et sundhedssystem, hvor vi har noget personale, som kan støtte op om den ukomplicerede og gode fødsel, som er uddannet til det, som ikke er uddannet fødselslæger, som er uddannet til, når tingene går galt og til indgreb, men som faktisk er uddannet til at understøtte den gode, ukomplicerede, naturlige fødsel, men som ikke kan levere den kvalitet og det, de fagligt set ved, der skal til for sådan en fødsel, og som derfor forlader faget, eller bryder sammen med stress, eller bare løber rundt og ved med sig selv, at de ikke gør det godt nok, og det er ikke fordi, de ikke vil gøre det godt nok, men fordi, at rammerne og betingelserne ikke er gode nok. Og det er ikke kun i Region Hovedstaden, for kampagnen her for et par år siden, det var jordmøder for hele landet. Så lige nu er der særlig fokus på Region Hovedstaden, og det er muligt, at Region Hovedstaden har et akut og større problem, som jo så også har bestået flere år, kan vi høre. Men det lyder også lidt som om, at fødselsområdet måske bare er lidt underprioriteret. Og jeg ved ikke, om man kunne forestille sig, at man indkaldte folk til operation, og sagde, at måske var der en anæstesilæge, eller at anæstesilægen skulle løbe mellem operationer, og ikke være til stede hele vejen igennem en operation, for at sikre, at der er den rigtige dosis sovemiddel undervejs, så man ikke mærker operationen. Man må løbe mellem forskellige operationer, og måske er der nogen, der begynder at vågne lidt op midt i operationen, fordi at anæstesilægen ikke lige noget tilbage. Det vil jo være helt utænkeligt, og helt, altså det kan vi vel alle sammen blive fuldkommen enige om, at det ikke er i orden. Og hvorfor er det så, at vi ikke alle sammen kan blive enige om, at det ikke er i orden, at jordmøderne ikke har tid til at være der med de fødende kvinder? Det er faktisk det, kvinderne har brug for. Netop for at undgå indgreb. Netop for også at undgå fejl som deroppe, men lige så meget for at have de her trygge, rolige og ukomplicerede fødsler, hvor indgreb aldrig bliver nødvendigt. Og hvor kejsersnit måske ikke bliver nødvendigt, fordi en jordmor kan guide en kvinde og kan skabe ro på hele situationen. Sådan at vi kan have færre indgreb, sådan at vi kan have mindre brug for smertelindring undervejs, og så vi forhåbentlig også kan undgå nogle kejsersnit. For det er ikke drømmefødslen at føde ved et kejsersnit. Så, hvad skal der til, kære politikere, og hvad skal der til, danskere, for at det her område bliver prioriteret? Tingen er, at kvinder kan føde, kvinders krop er skabt til at føde, og i de rette omstændigheder, i de rette rammer, så kan de fleste kvinder føde uden at behøve smertelindring og uden indgreb. Med den rette støtte og med den rette opbakning, så kan de fleste kvinder føde vaginalt, naturligt og uden behov for hverken smertelindring eller indgreb. Og nogen har brug for smertelindring, og nogen har brug for indgreb for at fødslen, så vi kan føde sunde børn, for den forløber, som det skal. Og indimellem er der brug for kejsersnit. Men med den rette støtte og omsorg, så er behovet langt mindre, end når
tingene skal foregå i hud og hast, og ikke mindst, når kvinderne er bekymrede og urolige. For en bekymret og urolig kvinde har sværere ved at gå i en ukompliceret fødsel. Der er gang i stresshormoner, og der er muskler, der spænder op, og det understøtter bare ikke, at barnet kan glide naturligt ud. Så vi har brug for roen. Vi har brug for nærværet. Og vi har brug for, at jordmøderne har tid til de fødende kvinder. Når det er sagt, så er der noget, man som kvinde selv kan gøre for at have tryghed, tillid og ro omkring fødslen, uanset hvordan støttesystemet ser ud i øjeblikket. Og jo mere tryg du er før fødslen, jo mere ro på du har i fødslen, jo mere tillid du har til dig selv som fødende, og til fødselsprocessen, til fødselskræfterne, jo mere kan du gå med i fødslen, og jo større chance for igen en ukompliceret fødsel, hvor der ikke er brug for indgreb, og måske heller ikke smertelindring. Og det er ikke så meget, der skal til. Det er rigtig vigtigt at vide, hvad en fødsel er. Og så er der nogle få ting, som støtter op i kroppen, som støtter op om fødslen, at kunne være afspændt, ikke mindst i bækkenområdet, samtidig med, at der foregår noget muskelarbejde også. Vejrtrækning, ikke mindst, at have lidt styr på noget vejrtrækning på forhånd. Og så er den helt store ting faktisk, at holde fri i hovedet, så kroppen kan få lov at arbejde. Og jeg tænker, det er en af de helt store hødler, vi har som moderne kvinder, fordi vi ikke kan forberede os på fødslen, og vi er vant til at styr på tingene, og vi vil gerne have styr på tingene og have kontrol over tingene, og det har vi ikke umiddelbart i en fødsel. Og vi kan ikke rigtig øve os på den, fordi at det er først, når vi er der, vi ved, hvad det er. Og der er så mange forskellige fødselsforløb, så vi ved heller ikke, hvilken fødselsforløb det er, vi i øvrigt skulle forberede os til. Men du kan skabe noget ro og tryghed på forhånd ved at vide, hvad en fødsel er, og ved at skabe tiltro til dig selv og til kroppen. Og hvis du er interesseret i at gøre noget for at blive tryg til fødslen og vide, hvad en fødsel er, og hvad det kræver af dig, men også, at du faktisk godt kan klare den, at vi er skabt til at klare den, og den tillid og tiltro og tryghed faktisk kan være rigtig afgørende for, at det også bliver en ukompliceret og god fødsel. Så kan du få min introduktion til fødselskompasset gratis, og jeg har også nogle fødselsforberedende tilbud, som du kan benytte dig af. Så tjek linket over eller under den her video, eller find noget andet, men i hvert fald forbered dig til fødslen, fordi jo mere forberedt du er, jo bedre typisk vil du også gå i fødsel. Rigtig vigtigt, at du er tryg, og du tror på, at du kan føde, og også rigtig vigtigt, selvfølgelig, at du får den rigtige støtte og hjælp, og der kræver det altså lidt opråb til politikerne, til regionen og til prioritering af midler, at fødsler skal prioriteres, og at det er dyrt, både økonomisk, men også menneskeligt, at få ekstra kejsersnit eller få ekstra indgreb, og bare få dårlige fødselsoplevelser, fordi jordmøderne ikke har tid. Det er simpelthen ikke i orden. Så forbered dig godt, brug også din jordmor, snak med hende, og insister på, at du vil have en god fødsel, fordi en fødsel kan være en rigtig god oplevelse, kan være en storslået, fantastisk oplevelse, at give liv og føde sit eget barn. Jeg synes, det er så ærgerligt, at et af de største privilegier, vi har som kvinder, er at give nyt liv. At føde vores egne børn og opleve faktisk at være med i skabelsesprocessen. At det, der bliver snakket om, det kun er smerter og smertelindring, fordi det er en mindre del af fødslen. Og det er så ærgerligt, at vi har en samfundsmæssig samtale om fødslen som lidelsesfuld og smertefuld, så det er det billede, vi alle sammen møder fødslen med. Og det bliver en slags selvopfyldende profeti, fordi når du går bange ind til fødslen, bange for smerterne, jamen så selvfølgelig føles de også værre, og du er bange for, hvor stærke de bliver. Og det er ikke nødvendigt.